Mit navn er Frederik Justesen, og jeg har en særlig interesse for kirurgi. Jeg har taget en 3-årig masteruddannelse i implantologi, som handler om indsættelse af en kunstig tandrod i titanium. Det kan være en løsning, hvis man har mistet en eller flere tænder. Jeg ved godt, det lyder lidt sci-fi-agtigt, men det føles fuldstændig som at have sin egen tand. Det tager typisk 3-4 måneder for at implantatet heler. Herefter kan man sætte en tandkrone på, og så kan man faktisk tygge med sit implantat eller sin tand. Jeg laver altid en grundig forundersøgelse og supplerer med et 3D-røntgenbillede. På baggrund heraf bliver vi klar over, hvilken opgave vi står overfor, og kan på den måde forklare om forløbet, pris, antal besøg osv. Det kan stort set altid lade sig gøre at få et implantat, ligegyldigt hvad alder du har. Det er 100% smertefrit, og vi passer rigtig godt på dig under hele forløbet. Stemningen er meget afslappet, og de fleste af vores patienter forlader klinikken med et smil på læben. Ønsker du at høre mere om dine muligheder, så vil jeg meget gerne tage et kig på det sammen med dig. Jeg håber, at vi ses.